Halløjsa, og velkommen til video nummer 3. Video nummer 3 kommer til at indeholde omkring mine tasker. Der er så mange, der spørger til mine tasker, fordi hver gang I ser mig i en ny video, så har jeg en anden taske med. Og det er fordi, jeg bruger 3 forskellige tasker. Se med her, hvorfor jeg bruger 3 forskellige, og hvad de kan. Tasker, jamen det er jo altid et vidt begreb, og hvad skal en fisketaske kunne? Den her video kommer til at indeholde omkring de tasker, jeg bruger, og de tasker, som jeg går med, når jeg skal ud og fiske. Den første taske, som jeg vil vise jer, I har set mig med masser af gange, jamen det er en helt almindelig rygsæk. Og rygsækken her, det er en Vestin W6. Den er ikke 100% vandtæt, men den er vandresistent. Jeg har aldrig haft problemer med, at den ikke er vandtæt. Men jeg kan ikke sige, at den er vandtæt, når der ikke står, at den er vandtæt. Men jeg har altså haft med masser af regnvejr, og lynlåsene, de er altså tætte nok. Det kan godt være, at en dag, man kommer ud i et dybt seriøst regnvejr, at det ikke kan. Det gode ved en rygsæk, jamen rygsækken, bruger jeg jo, hvis jeg skal på et længere tur, hvor jeg skal have lidt mere med. Det gode ved en rygsæk er, at man kan spænde den ordentligt fast. Man kan spænde fast heroppe omkring brystet, når man tager den på. Samtidig har man også muligheden for at spænde omkring livet hernede. Det vil sige, når man har den her om livet, man har den her over skuldrene, og man har den her spændt foran brystkassen, så den altså ret godt fixerer den rygsæk. Så kan man altså have temmelig mange ting i sin rygsæk, uden man bliver generet af at gå med den. Så rygsækken her, jamen det er en taske, jeg bruger, når jeg skal ud på de længere fisketure. Det vil sige, skal jeg ud og fiske 6 timer, 12 timer, en hel dag, hvor jeg både skal have kaffekanden med, jeg skal have madpakken med, jeg skal have kamera med, jeg skal have en masse fiskeudstyr, jeg skal også lige have en flaske vand og en sodavand, og jeg skal have en masse forskellige ting med, jamen så er det simpelthen rygsækken, jeg bruger. Det, der også er det gode ved det, det er, at selvfølgelig er der flaskeholder her i siden, men det, jeg faktisk bruger den her til, som jeg fortalte i min video nummer 2, i den her serie omkring mit grej, hvor jeg godt kan finde på en længere tur og rigge 2 fiskestænger. En i hånden, jeg går og fisker med, og så fortalte jeg, at jeg godt kunne finde på at sætte en fast i min taske. Og det kan jeg nemlig på den her, ved at jeg sætter den ned i drikdunksholderen her, hen jeg har sagt. Og så er der faktisk en ramme her, man kan spænde. Og det gør faktisk, at man kan spænde sin fiskestang på her. Så når man går med sin rygsæk, så har man faktisk sin fiskestang nummer 2 her. Og når man har den på ryggen, det generer overhovedet ikke. Når den hænger over på den side herover af min skulder, og jeg kaster med den hånd her, den hænger jo sådan her om på ryggen af mig, så har jeg jo kastet den vej, og den ekstra stang hængende den vej. Så mig, der er højrehånden, der er det perfekt at have en stang sættende her. Det kan også være fluestangen og spændestangen. Det kan være 2 spændestænger i det her tilfælde, hvis jeg vil have både den grove filen og finfilen med. Jamen, så kan jeg have begge stænger. Jeg kan også nøjes med bare at have en sodavand her. Yderlommen, hvor man lige kan have det løs i, der plejer jeg at have mine forskellige slagliner, fordi at det er en uge at fiske 10-12 timer, jamen så risikerer man at skal skifte slaglinen før eller siden. Og ellers, jamen så er det bare et stort rum nede i, hvor man kan have sine ting. Hvis jeg ikke er ude at fiske mere end, lad os sige, en 3-4 timer, jamen så er det måske min slingpack, jeg har med. Og så downgrader jeg simpelthen en gang. Så den næste taskestørrelse, jamen det er min slingpack, jeg har set mig fiske med. Jeg har den her fra Sims, som er en helt klassisk slingpack.
man lige kan tage over skulderen, og så kan man faktisk lige spænde den en ekstra gang. Så den er fixeret to steder forneden og en gang over skulderen. Og den sidder altså perfekt, når man har den her. Der er plads til værktøj foran. Der er plads til at have sit net hængende her i D-ringen. Der er stadigvæk lommen her foran, hvor jeg kan have min slagliner i, hvis jeg skal skifte dem undervejs. Der er stadigvæk plads til masser af grej. Der er stadigvæk plads til kaffekanden, sodavanden osv. og en lille madpakke. Men slingpakken, det er den, jeg bruger, hvis det er en lidt mindre tur. Det er så at begynde på, fordi slingpakken, den har sådan, ja, den er både god og skidt. Og det kommer jeg ind på lidt senere. Men det, jeg faktisk er begyndt at bruge på de sidste ture, og det kommer I til at se i de videoer, der enten kommer eller har været der, det er, at jeg faktisk gået ned i en lidt mindre taske igen. Jeg har faktisk købt sådan en hip-taske fra det her HPA. Om det lige behøver at være det her HPA, det behøver det ikke. Den her taske havde jeg set være brugt i, jeg ved ikke om I ser Flex Fishing-videoerne. Gå ind og se dem, de er altså mega gode. Og det er jo ikke fordi, jeg skal reklamere for andre YouTube-kanaler, men han laver altså nogle gode videoer. Og der så jeg faktisk, at han gik med den her taske om livet. Så den her, den spænder man om livet, ligesom et vadebælte. Og det synes jeg bare er mega smart, og det kommer jeg tilbage til. Det, at jeg ikke kan lide, for eksempel ved min slingpack, og det er jo, at når man har sin slingpack om på ryggen, og man ligesom tager sin slingpack på, og man ligesom siger, nu skal jeg skifte mit arm. Jamen, det man så kan gøre, det er, at man løsner lige slingpacken her. Og hvis jeg lige får den løsnet her, til det vil den ikke, som jeg vil. Sådan der. Så får man kørt slingpacken ned her. Man får åbnet her. Man kan tage sit grej op og ned. Man kan lukke sin slingpack igen. Og man kan køre den tilbage på skulderen. Og stramme til. Det, der er ulempen ved det, det er, at hver gang, når man kører op og ned, så skal man huske, at man har sit net hængende her. Og det er det, der irriterer mig hver gang med mit fangstnet. Det er, at mit fangstnet, det hænger jo altid om på ryggen i D-ringen. Det vil sige, slingpacken her er genial. Ned, skift grej, tilbage igen og spænde. Jamen, så har man ligesom styr på sine ting. Taskefunktionaliteten er egentlig god nok. Værktøj foran, super smart. Men det der med, at nettet, det skal køre med frem og tilbage, så kan man sige, jamen, det er jo ikke anderledes end når jeg går med min rygsæk. Fordi når jeg går med min rygsæk, så har jeg jo også mit fiskenet hængende her med D-ringen. Og det betyder jo, at når jeg har min når jeg har min rygsæk på og gerne vil skifte arm, jamen så er jeg jo tvunget til enten at tage rygsækken af og ligesom få den taget af, åbnet for at komme ned til min arm. Det er svært at gøre ude på vandet, imens man har rygsækken på. Så der bliver man nødt til at gå ind til land, og der har man også sit net hængende her jo i sin D-ring. Det vil sige, at hver gang man skal have sin task af på, så skal nettet med af på. Det er jeg mega træt af, fordi så taber man nettet, og jeg har det selvfølgelig i en line, så man ikke taber det, men det ryger af, og så skal man heller have det til at sidde rigtigt igen. Derfor slog det mig, den her taske, fordi den synes jeg var genial. Det her, det er en lille hip-taske. Det vil sige, man tager den på som et vadebælte. Man tager den simpelthen rundt om livet her. Spænder. Og nu har jeg så lige den her tredje hånd hængende her. Det kan man jo, det er ikke noget, man behøver at have. Men det vil sige, at man har sådan en hip-taske hængende her om livet. Det vil sige, at man kan åbne her, når man skal skifte grej. Og når man ikke bruger sine ting, så kører man den bare på hoften her, og på ballen. Og så hænger den egentlig der.
Og det vil sige frem, skifte, tag mine ting, bruge mine ting, og med det igen. Det her, det er super nemt at stå med, når man står ude og fisker. Mit net, det hænger jo så i D-ringen på min jakke. Det vil sige, når jeg har jakken på, og nettet hænger i D-ringen, jamen, så bliver det jo hængende om på ryggen. Så er nettet jo ligeglad med, at jeg tager tasken her frem og tilbage. Det er jo bare det, der irriterede mig med de to andre tasker. At hver gang, at jeg kørte den frem og tilbage, og jeg skulle i min taske, jamen så nettet enten, så skulle det med rygsækken af i nettet, fordi nettet hang jo ligesom på rygsækken. Eller også så skulle, på slingpakken, når jeg kørte den frem og tilbage, jamen så kørte nettet med frem og tilbage. Det irriterede mig. Det kan godt være, at andre kan få det til at fungere og ikke er noget problem. Men den her hiptask, som jeg lige viste, lige kører frem og tilbage, den hænger kun om livet. Og til sådan en almindelig, fornuftig tur, der er den altså rigelig stor. Jeg kan prøve at vise jer her, hvad jeg har i den. Nu er den selvfølgelig overloadet. Det er jo bare for at indikere, at man kan altså have rigtig mange ting i den. Jeg har den her med min krog i. Hårperler, bløde perler, enkeltkrog, trekroge, flere perler, fladstop, lige et par små wobler, hvis det driller på dagen. Så den her med alle tingene i, flydende vandtæt, den er i. Jeg har en wallet, to wallets, tre, fire, fem, seks, syv, 8 wallets. Jamen, jeg har aldrig mere end 2-3 wallets med ude at fiske, fordi jeg har et eller andet, jeg siger, det er det, jeg tager med. Men det var bare for at indikere, den æske, 8 wallets. Jeg har min slagline. Jeg har en pakke lomtørklæder, hvis uheldet er ude. Jeg har sågar min træben. Hvis jeg får min 70+, og skal have taget nogle billeder. Det samme har jeg til mit GoPro træben, hvis jeg lige skal have lavet lidt video, ud over det, jeg har på brystmount. 8 wallets, kroge. Jamen altså, den er fin nok, den her task. Og det, der er det gode ved den her, det er, at den er 100% vandtæt. Det vil sige, at den er lige så vandtæt som en Sims. Den er fuldstændig vandtæt. Så den her har jeg faktisk haft på nede at fiske, hvor jeg har gået med den om livet og været i vand højere end tasken. Der kommer ikke en dråbe i den. Den er 100% vand og vandtæt. Det der også er med, det er faktisk, der er en ramme her til dem her, så der er en almindelig skulderramme. Hvis man vil gå med den som en dametaske, eller lige have lidt ekstra støtte. Så samtidig med, at man har den om livet, kan man godt have en skulderram. Men det må jeg nu tage af. Og så har jeg lige sat den her tredje hånd på til fiskestangen. Men det er de tre tasker, jeg fisker med. Den nye, som jeg ved, der kommer rigtig mange spørgsmål til. Her er, hvorfor jeg har taget den med. 100% vand og vindtæt. Der kan være masser i den. Den er om livet. Den driller mig ikke, når jeg skal skifte grej i forhold til mit net og alle mine andre ting. Og kaffekanden. Jamen nu har jeg jo så heldig, at jeg har fået mig en ny vadejak. Så kaffekanden, jamen den er så arm i ryglommen her på min jak. Så der har jeg min termokande arm i fremtiden. Skal jeg ud på en lidt længere tur og have en madpakke med? Så er det jo ikke sådan, slingpakken den er helt afspærret. Og skal jeg ud på heldagsture og både have anden kamera, madpakke, sodavand, kaffe, ostemad, hele pivetøjet med to stænger, jamen så er det måske rygsækken, jeg går med. Men der er ingen tvivl om, at den her, det er altså blevet min lille nye hyggetaske. Og det her med bare lige at have den om livet, det tiltaler mig altså. Det er så super nemt at have med ude på kysten. Og den er nemmere at have med at gøre.
Den hænger bare hjemme på siden. Den tredje hånd her til fiskestangen. Jamen, så er bare kørende. Det var lige en video omkring mine tasker. Igen, ligesom mine fiskestænger før. Tre forskellige tasker, fordi de kan tre forskellige ting. Der er ingen, der siger, at I skal have tre tasker. Det her, det er bare, hvorfor jeg har tre forskellige tasker, og hvornår jeg bruger hvad. Håber, I fik noget af videoen. Det her var video nummer 3 omkring mit grej. Hvis I synes, det her stadigvæk er interessant, så husk at se med i video nummer 4. Kommer næste gang.